Ja. Fortsat vores kæreste til dig. Ja. Så det er spændende. Det er dig, der skal drysse, tror jeg, den her gang. Skal vi vande før vi drysser? Ja, jeg tror lige, vi skal vande lidt før vi drysser. Der står på pakken, at det først skal høstes efter cirka 2 uger. Så vi skal måske vente en uge mere den her gang. Det gør vi skulle gøre det. Der er i hvert fald masser af vand på det her. Og det skal placeres et varmt sted. Så foran radiatoren var ikke nogen dum idé. Det var det ikke. Så I simpelthen tænkt at lave et drivhus herinde? Altså, Ja. form for... Det er også fordi, vi tænker, at det er så godt for CO2-udslippet, at vi lige planter lidt kaffe, der kan optage noget CO2. Mm. Skal det være i mønster, Anne? Eller bare tilfældigt drys? Det er for sent nu. Vi kan kalde det stjerne. Der skal altså lidt mere til. Shit. Mere. Det var et tidspunkt billeder. Har du lyst til at bære det over i vindskammen? Ja. Sådan der. Så er der fandme kaffe. Det skal sgu nok blive godt.